alle sammen. Hej alle sammen. Mig og min ven, vi spiller Rivals med musik på, så I kan måske ikke høre os. Men vi kommer til at synge virkelig godt. Vi er sådan nogle lille drenge, der synger bare og der. Så ja, nu starter vi. Vi er kun gode til bomber, så Ja, kun til bombe. 3, 2, 1. Nu putter vi musik på. Vi skal nok cook for jer. Bombarder dem, bombarder dem. jeg følger til bomber. Ligesom det sommervinter. Hallo, jeg er sådan en lille assassin med sniper. Okay? Sådan en lille Johnny Cooper. Jeg var sådan ligesom Johnny Cooper. Marizano. Drenge, alle sammen, så putter vi lige California Girls. Er I klar? I know a place where the grass is a little greener. Come on. I see something in the water. Sipping in juice. Come close to the poison close. Ham der med capybara skin, ikke også? Ham snakker vi ikke med, men han er sådan en lille dreng med noodle hair. California Girls. Ja. Hvad laver de her klamme snipers? On the beach. 50! Død! Fuck, jeg er dårlig. Vi prøver lige knife alle sammen. Vi prøver lige knife. Alex, nu snakker vi til vores video. Hallo, undskyld guys, men jeg bruger autoshow, for jeg er bare sådan en lille en. Undskyld guys, det er meget godt, at jeg ikke Charlie Kirk. Nu er fuck laver Luca? Fuck laver Luca en selv for? Han sælger mellem min sæde. Efter næste game, så er det vores video for i dag. Ja. Det er mig og min ven skal synge lidt mere, vi er virkelig gode til det. Og I kan desværre ikke høre os, så tror jeg. Hvad fuck laver vores teammate? Okay. Men hvad er det en video til? Er det en video til OF, eller hvad er det til? Lad mig være. Spam or wild?
Gram 40. Der er en, der er på 20 liv, men lige på stil kan det. Hvor er den sidste? Han er død ligesom Charlie Kirk. Han er inde i hjørnet. Efter det game, så er det videoen for i dag. Ja. Men der kommer også en video på OF, hvis I vil se det. Hold nu kæft, Ali. Oh shit, jeg er lige ligget dit navn. Og hver gang vi dræber det, så tager vi et stykke tøj af på ryggen på OF. Hold nu kæft. Det bliver meget god video. Du ved godt, jeg viser det til alle. Skolen. Ja, det gør det. Okay, det er hyggeligt. Hvad skal vores kanal hedde? Hallo, jeg laver kun videoer på min iPad, okay? Okay, vores kanal skal hedde OF-fansene. Nej. The Racers Duo. The Racers Duo. Okay. Lad mig lige lave en racist joke. Okay. Hvad kalder man en gravid slave? Nej, hør. Hallo, hør. Hvad kalder man en terrorist? Hvad kalder man en terrorist i en bath? En bath bomb. Hvordan har de fået terrorister deres børn? De siger, here comes the outplane! Here comes the second one! Jeg tror ikke, vi skal lige koncentrere os på at spille. Okay. Jeg kan komme på bombe dem, ligesom hos sammen med Norge. Ej. Hallo, vi siger ikke black jokes. Okay, black jokes. What do you call a slave? Lad nu være. Altså. Hvad kalder man en gravid slave? Lad nu være. Hvad laver Lukas? Der kommer en Asian kid. Han tror. Du er ikke så højt sikker på bare. Det var hans noodle her. Det er det, jeg tænkte på. Hvad troede du lige, jeg ville sige der? Fuck, lav Lukas. Okay, nu står han bare camper herinde. Nu står den camper, og så kommer der en terrorist og bomber. Han vender engang healer. Fuck, han er så god. Hvis vi taber, så laver jeg en OF-video mere. Lad være. Og hverken jeg dør, så tager jeg tøj af der. Nej. Hvis vi taber, så øjler vi op på... En blev beamet. Som Charlie Kirk. Han blev ikke beamet, han blev headshot sniper. Men hvor du hvad ellers blev beamet? Airplane. Ja. Nej. Twin Turks, de var også beamet. Nej, de blev bombet. Ja. Okay. Hvad laver Luka for satans? Han vinder engang healer. Part 2, hvor vi øjner op. Se næste video. Alle, kom, vi skal lige... Jeg skal lige se, vi ses. Alle, kom. Nej, kom. Vi skal lige herover. Kom. Det her, det er for vores... Stå nu stille, mand! Det er det for vores video i dag.
vi ses.